Hej alle folkens. I dag vil jeg vise mit vi starter med et lille hjerte. Inde i det har jeg så vender jeg på hovedet. Og jeg har også nogle, så man ikke skal sætte på tøjet, kun i striktrøjer, for ellers ødelægger det tøjet. Bare lige til jer derude, hvis der går med sådan nogle tøjet. Kun i striktrøjer. Ellers så bare hul i det. Så jeg har en lille. En spejder. Til mig. Jeg er spejder. Så har jeg en kærlighedsstil. Ami, I love you. Og så en standard lille. Der er mange knap. Men det er lige meget. Og en ballerina. Så har jeg en tegnefilm i rullet eller sådan. Sådan med tegnefilm i. Så har jeg en lille mappe med lidt af hverdagen. Lidt af hverdagen. Hvis hvad hedder det? Hele ting. Og så har jeg en bibel. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er alt flot. Og så har den heller ikke helt tæt den. En postmodel. Frimærken, det er min frimærke. Bare lige sådan, så I kan have flere. Den skal jeg vise den. Så. Det var alt. Det var vist alt det, jeg havde at sige. Hej hej.